Velkommen, ven. Du er her nu, og det er nok, uanset hvor du har været, hvad du har følt, eller hvad du bærer akkurat nu, er du kommet hjem. Hjem til stilheden, hjem til pusten, hjem til dig selv. Denne meditationen er ikke noget, du skal præstere. Den er ikke en konkurrence, og det findes ingen rigtig måde at gøre det på. Det handler ikke om at blive noget, men om at komme tilbage til det, du allerede er. Så lad os give slip. Giv slip på forventninger. Giv slip på rastløshed. Giv slip på stemmen i hovedet, som siger, at du burde gøre mere. Føl mere. Vær mere. Lad kroppen din forsynke ind i øjeblikket. Lad skuldrene falde. Lad pusten blive dyb og myg. Kanskje er det første gang, du giver dig selv rum i dag. Kanskje er det længe siden sidst, du bare sat. Uden mål. Uden skærm. Uden krav. Men her er du, og det er alt, som trængs. Tænk på dette rummet. Dette øjeblikket. Som et lille sted i skoven. Et helligt sted. Bare for dig. Med træer, som lytter. Med vind, som visker. Med en jord, som bærer dig. Og en himmel, som ikke beder om noget. Du trænger ikke forstå noget. Du trænger ikke ændre dig. Bare vær. Hver gang tankene drar dig bort, kan du bare vende tilbage til pusten. Den enkle, levende rytmen, som altid er her. Og hver gang du vender tilbage, så styrker du båndet til dig selv. Så pust. Vær nær. Og vid, at dette øjeblikket er et hjem. For din stillhed. For din styrke. For din fred. Vi skal begynde sammen. Sagte. Og med omsorg. Når du er klar. Følg stemmen. Følg pusten. Følg vejen hjem. Find et stille sted, der du kan sitte eller ligge uden forstyrrelser. Lad kroppen hvile. Slip skuldrene. Slip tankene. Denne meditation er en invitation. Ikke til at gøre noget, men til at være. Og lytte. Og puste. Og vende hjem til det stille rummet ind i dig. Del ind. Pusten svag. Luk øjnene sagte. Tag et roligt pust ind gennem næsen. Og slip det ud. Mygt og stille. Gør det igen. Ind og ud. Ingen hast. Bare tillid. Kend hvordan kroppen begynder at slippe taget. Kend hvordan brystkassen løfter sig og sænker sig. Hvordan magen bevæger sig som en rolig bølge. Pusten er ikke bare luft. Pusten er broen mellem krop og sind. Mellem dagen du kommer fra og øjeblikket som er nu. Del 2. Kroppsskærning i stillhed. Flytt nu opmærksomheden til kroppen. Kend hovedet. Panden. Slap av i kjeven. Lad tungen hvile. Kend nakken. Skuldrene. Lad dem falde. Som løv i vinden. Flytt opmærksomheden ned over armene. Gennem hænderne. Ud til fingertoppene. Kend brystet. Magen. Ryggen og korsryggen. Benene. Lårene. Knæerne. Læggene. Helt ned til fødderne. Kend kontakt med bakken. Hele kroppen er her. Nærværende. Og med hvert pust bliver du lidt mere åben. Lidt mere rolig. Del 4. Indre flamme dyb ind i dag. Findes det et rum. En stille sal. Uden vægger. På midten af dette rummet brænder en flamme. Ikke stærk. Ikke voldsom. Bare til stede. Den flammen er dig. Pust ind. Kend varmen. Pust ud. Kend roen. Alt du trænger er her. Ingen fremtid. Ingen fortid. Bare nu. Og nu er nok. Lad flammen minde dig om hvem du er, når du ikke må være noget. Del 5. Retur med visdom. Sagte rejser du dig fra indsøen i tankene dine. Skogen smiler. Stilheden følger dig. Du begynder at gå tilbage, men du tager med dig noget. Ikke en tanke. Ikke en konklusion. Bare en følelse, at du er nærmere dig selv end før. Begynd nu at vende opmærksomheden tilbage til kroppen. Kend pusten. Kend rummet du sitter i. Bevæg fingrene. Lidt i tæerne. Rull skuldrene. Og når du er klar, åbne øjnene. Mygt og rolig. Afslutning. Stilheden du nu bærer er din. Den er ikke noget du fik. Det er noget du huskede. Tak for at du delte dette
for, at du lytter.